Godt. Velkommen til CKB træning. Det kommer til at foregå med pistol, som I har observeret, og det er den primære grund, at husene han er papirstønde. Og selv med pistol er det umådeligt let at skyde igennem. Hvis I så fik 5-5-6 og fuldautomatisk, så kunne I slå hinanden ihjel på 2 sekunder. Der er sat sådan nogle sikkerhedsmure op, så der er mulighed for at undgå at skyde hinanden. På tværs af holdene, og I bliver fordelt ud i de forskellige huse i grupperne. Og så øver I gruppevis, og så vil jeg komme rundt til jer, hvis I har spørgsmål. CKB er en af de mest fantastiske ting at øve, fordi at det er simpelthen grundstammen i alt, hvad vi skal lave. Det er samarbejde og kommunikation. Hvis ikke vi kan finde ud af at kommunikere og fortælle hinanden, hvad det er, vi laver, så går det her i clusterfuck lynhurtigt. Det går mig lige forvise, hvordan vi går igennem en åbning. Og lige tage den indenfor. Bare lige ned gennem gangen. Yes. Konceptet er, at vi er rykket ind gennem åbningen herovre ind til det her fantastiske compound. Som udgangspunkt så leger jeg, det kan man aftale på holdene, men vi leger, at døren er lukket. Så de fjender lige nu, der kan stå og se på en skydeskive på den anden side. Men den ignorerer vi, indtil vi er klar til at gå igennem. Og så... Jeg er sikker, selvfølgelig 63. Yes. Bærer man til at gå bagud. De to næste er klar til at rykke ind sammen med mig. Konceptet er, at jeg siger, klar til at rydde. Klar. Godt. Så skærer jeg kagen, eller ruller. Det vil sige, at jeg går ud midt, cirka midt for døren, og får et visuelt ind igennem åbningen her. Så den del, jeg ikke har set nu, det er højre side af døren. Er alle med på det? Ja. Yeah. Godt. Så siger jeg, at jeg går højre. Klar. Godt. Klar. Vi rykker ind. Så går jeg venstre. Og den næste mand, han går højre, og så går den næste venstre. Godt, frys her. Vi er gået ind her. Første mand gik højre, anden mand gik venstre. Og derefter, så går man modsat. Altså, så man skiftevis til den ene og den anden side. Så hvis jeg nu kommer til at sige forkert, og går til den ikke farlige side først, så er det lige meget, fordi Dikov, han går bare til den farlige side. Han går modsat af mig. Siger jeg, at jeg går til højre, og kommer til at gå til venstre, så skal han ikke stoppe og sige, nej, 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 du gør forkert. Så skal man bare følge på. Det er hastigheden i det her. Altså ind gennem døren, hen og rydde sit hjørne, og så følger man murene rundt, indtil man har ryddet rummet. Er der nogle spørgsmål til det? Godt. Prøv, jeg tre, der går ind. Prøv at gå ned til de to sidste døre, så trækker vi lige hele gruppen herind. Vi er nu kommet ind i det her rum. Vi har fået nedkæmpet den første fjende, og vi er kommet ned til de to næste døre. Rummet er så bredt her, at vi kan gå på hver sin side. Så nu kan Dikov og hans makker, som er Larsen, de kan tage det ene rum, og jeg kan sammen med min makker tage det andet rum. Og her er det bare vigtigt at få koordineret igen, og sige, hvem gør hvad. Så vi forviser lige herover i højre side først. Klar, Larsen. Jeg er klar. Er du klar? Ja, jeg skærer kagen, og jeg går højre. Du går højre. Piu, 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 piu. Mål nedkæmpet. Vindue ud. En nedkæmpet. Rum clear. Rum clear. Venlig kommer ud. Venlig kommer ud. Venlig kommer ud. Så sig, hvad I gør, og sig, hvad I ser højt. Sig, når I nedkæmper nogen, så vi ved, hvorfor der bliver skudt. Og sig, hvordan rummet ser ud, lige så hurtigt I kan komme til det, når I går ind gennem døren. For det var sgu den næste. Også selvom I mod forventning skulle blive nedkæmpet, så ved dem, der er med på jeres hold, de har hørt jer råbe, okay, deres rum, det ser sådan og sådan ud, der står en fjende i det hjørne. Så er de allerede foran 1-0, når de skal ind og redde jeres røv. Grunden til, at man ikke går længere hen end cirka midt til døren, når man skal rulle eller man skal skære kagen, det er fordi, bliver man nedkæmpet på den forkerte side af døren med en fjende, der har zoomet ind på jer, bliver I umådeligt svært at få fat i. Så derfor så skærer man kun kagen til midten, og så går man til farligste side som forreste mand. Derudover så er det sindssygt vigtigt, at I ikke stopper i døren under alle omstændigheder. I skal igennem den døren, så den næste kan komme ned ind.
der ikke rammer noget, at det er 12 beskudt rundt.